i gang på anden dagen med de nye frø, og Hydrogarden skal jo bare fortsætte ud af. Det er jo bare lækkert. Om i selve stativet om, hvor vi har vores grøntsager, der er vi på 37. dag nu. 37. dag. Husk lige at trykke her på subscribe, share, klokken og comment. Så vi er så glade, hvis du gider at gøre det, når du ser den her. Nu bruger du alligevel et par minutter, så kan du lige så godt trykke på subscriberen. Anden dagen. Husk at holde dem fugtige hele tiden. Ligesom på billedet her. Hold de små kopper fugtige, så frøet det kan få lov til at spire. Jeg har to. To sæt her. Giv dem med vand. Bare have det til. Få det til at spire. Med udsigten. Regntid. Til dagen herom i vandbaljen, og vandet det kører, som vi skal. Man kan også se, at det er ved at være en lille smule snavset nu her. Så om 3-4 dage, der renser alle rørene. Men prøv lige at se her, hvor en hylde vi har med de lækreste grøntsager. Det er jo faktisk klar til at spise. Og det gør vi jo også, vi tager op hver eneste dag nu. Så det kommer til at passe sådan nogenlunde med de nye frø, vi har sat. Sået i går, og så er det her bare min madpakke på 37 dage, kan du lave så fine salater som det her. Det er jo helt fantastisk, og de er flotte, og de smager også rigtig godt. De er sådan helt sprøde, og så er de ikke. Det du skal lægge mærke til, hvis det er sådan, du har kommet til at lave noget forkert med dine salater, så er det, når du tykker i dine salater, så bliver de en lille smule sure. Altså ligesom smagen er en lille smule sur. Men det er dem her ikke. Det er ren grøn, frisk, sprød salat, det hele her. Det er bare rigtig godt at spise. Det smager rigtig godt, kan jeg bare sagtens anbefale dig. Hvis du har mulighed for at lave sådan et vægthus som det her, så gør det. 37 dage. Og husk, når du ser den her video her, tryk på subscribe, abonner. En lille kommentar, så bliver jeg rigtig glad. Så var det ikke op.